Hej til alle sammen og velkommen til den her video. Vi prøver at, jeg vil starte en ny Minecraft-serie med Christian. Vi starter godt ud med at tæve hinanden. Hej. Så står du med 10 i hånden. Vi starter godt ud med at tæve hinanden. Ja. Men ja, vi vil bare starte en ny Minecraft-serie. Hvad jeg tænkte, skulle vi sætte et Jeg tænker, skulle vi se det der? Skal vi sætte et mål for den her serie? 1 million likes. Nu tænkte jeg på, om for eksempel vi skal have fuld diamond armor eller sådan noget, indtil vi dør. Hvor valgte du stoppe midt i sætningen? Christian. Ja. Den. Mikkel! Hvad fuck er det med min pikkel? Au. Dø nu, dit... Jeg har ikke lyst til at slås med ham der længere. Der er en witch! Halløj, Frederik. Fuck, vi starter godt ud. Dø dog! Prøv lige at kigge op i 3. Hvor meget liv har sådan en witch? Lidt mere end hvad vi har. Det gjorde ondt, det der. Hjælp! Hej. Kig Hjælp, op. hjælp. Ej. Den klipper vi ud. For helvede. Smatso! Det er godt, du bare kan daske, ikke? I'm out. Vi smutter herfra, jeg gider ikke bo her. Farvel. Er du med? Jeg har fundet en rose. De er ikke i spillet længere. Nej, det er nemlig Poppy. Ja, men ja. Der er nemlig mange Teslaer herude. Hvad? En donkey. Æsler. Tesla. Lad være med at slå mig, jeg har et halvt liv. Klask. Du er tæt på. Ja, vi skal jo helst bo tæt ved vores spawnsted. Hvorfor det? Vi kan da bare lave senge. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Der får! Der er vist ikke nok. For af kylling. Godt så. Jeg tænkte, det er sgu da et fint sted. Jeg fandt en gul blomst. Nice. En smørblomst. Prøv at se her. Prøv at se her. Jeg fandt et gult får. Jeg har fundet kul. Fandt du Markus' julegave? Og Stig. Dø. Sådan. Vi har nok til én seng nu. Jeg har fundet, hvor vi skal bo henne. Inde i den grotte heroppe, eller hvad? God en plads. Hvordan fanden har du tænkt dig, at vi skal have lavet en trappe op her? Au. Hvorfor ikke bare lave stiger? Hvordan har du en pickaxe allerede? Fordi jeg havde taget en masse træ. Fuck, du er nederen. Vi skal bruge en ovn, og det er nu. Jamen, ja. Jeg har mad. Har jeg lige lov til at mine 8 sten, eller hvad fuck? Jeg står bare og tager alt. Jeg tager også alt. Giv mig et stykke, tak. Står der og kaster sten på mig? Pow.
Nu skal jeg bruge dig til at smide noget fucking kul ind i den der. Derind. Der er nye lyde, kan jeg høre. Nej. Må man ikke? Nej! Ikke bare tage et stykke mad uden mig, altså. Jo, fordi jeg har et halvt liv. Okay, du får det næste stykke, så tager jeg det sidste. Jo, det var bare væk med det samme. Så. Fuck, vi healer hurtigt. Hvor er du henne egentlig? Mad. Mm. Der er et får mere dernede, Christian. Flæk det. Men det gider jeg. Hvorfor er der så mange æsler? Det ved jeg ikke. Ej, Frederik, så heroppe, der kan vi have et lille udkigstårn. Det er et rimelig nice biome, vi er i egentlig. Eller et rimelig nice sted. Det er Australia. Prøv at komme herover. Det er Australien. Prøv at komme herop, Christian. Hvis du skubber mig ud over, så bliver jeg gal. Alt hvad du ser som lyset rammer vil være mit en dag. Farvel. Altså bare hashtag night. Så skal der bare være mørkt over det hele. Christian. Hvad? Jeg går tilbage til huset. Hvor fanden var det nu? Hvilken vej var det nu, vi skulle? Jeg håber, det er den her vej. Skulle vi ud? Hvad? Jeg kan ikke finde rundt, men jeg har fundet 4 får. Nak det. Jamen, jeg kan ikke finde hjem. Jeg har på vej ned og finde en ting. Det hjælper mig ikke med at finde hjem. Hold kæft, du er da dumt. Kan du ikke åbne den til LAN, og så kan jeg skrive skrådstræk TP? Nej. CNL01. You don't have permission to use this command. Nej. Kan du teleporte mig hen til dig så? 2 sekunder. Eller kan du gøre mig mod eller et eller andet? Gør mig OP. Til alle jer, der kigger med, gå ind og kig på min lillesøsters kanal. Den hedder Kirstine Hadberg, tror jeg det er. Ja. Og så kan I gå ind og se alle hendes gode videoer. Wow. Hej. Hej. Der ligger mad der i nu. Jeg kunne høre et får! For er kylling. Hvor er kylling? Der! Fucking lorte får! Og ja, Frederik, han har mange aggressioner. Jeg har fundet Mikkel. Der er en gris derovre. Det er Mikkel Gris. Oink. Okay. Bedste impression 2K17. Det her, det bliver så... den her serie, den kommer til at blive så god. Jeg kan ikke engang finde indgangen til vores grottelinger der. Er du så fuld? Au. Hej. Dag. Giv mig en pickaxe. Det er også mit. Okay, du har en pickaxe. Tak. Jeg begynder mine nedad her, ikke derovre. Nej. Det her, det bliver... Nej. Ej. Hey. Hey Frederik. Frederik, kan du se en smart ting, jeg kan? Hallo.
Nej. Det der. Nej. Nu går jeg... Jeg har 5 stykker uld på mig. Jeg hakker lige noget træ, og så... Nej. Jeg har masser af træ, så kom ud. Så laver jeg sengene. Og så sover vi. Craft. Der er 2 zombier dernede. Der er faktisk... Der er flere. Det er ikke lige... Jeg vil hjem nu. Hvor lang tid kan det tage at craft 2 senge, mand? Kom nu. Det kan tage lang tid, fordi de har jo lavet den der update. Come on. Tak. Så hvis du havde 3 gule stykker uld. Prøv at se, hvordan vi holder den. Jeg skal her. Jeg sover her. Der er ikke plads til den. Der. Ja. Jeg sover her. Hvad fuck sker der? What the? Ah! Sidder man sådan op til med hovedet? Prøv lige vent. Prøv lige at komme over og lægge dig i min seng. Jeg skal lige se det der. Prøv lige kom. Læg dig i den så. The bed is too far away. Du ligger der normalt. Prøv lige selv at gøre det. Nå, det er en bug. Jeg ved godt, hvad buggen den er. Sådan der. Au! Okay. Ja, sengen. Læg dig nu til at sove for helvede. Tak. Så den præsentation, vi har lagt i der. Sweet dreams. Prøv lige at vente. Achievements. Postmortal user totem of undying to cheat death. What? Det ved jeg heller ikke. Adventure, Minecraft. Stone Age, acquire hardware, smelt an iron ingot. Den for herude! Lagt det. Nej, vi skal også have nogen til at lave forfar med. Når vi engang når så nu begynder jeg kraftigt med mine nedad her. Vi skal ikke, det her det bliver huset, Frederik. Der skal vi ikke have nogen mine. Jo, vi skal. Du kan gøre det udenfor. Nej. Jo. Nej. Eller så begynder derinde. Spank. Au. Og så er der lige lidt, sådan lidt, ads nede i bunden der. Nede ved serveren. Ja. Det var da rart. Så kan jeg også se, hvor serveren den er hostet fra. Hvis I lige pauser videoen, for jeg gider ikke til at pause. Pause! Nej. Prøv lige vent. Giv mig lige en fakkel, Christian. Fuck off! Hvad er der? Hey, der er mere i vores hule her. Ah. Jeg er fandme lavt til loftet, mand. Fuck, det var spændende, der var ikke en ski. Her der kan vi lave soveværelse. Nej. Jo, vi kunne. Nej. Fuck, der er meget gravel over det hele, mand. Fuck nu af. Altså, Nej. gider ikke lege mere, altså. Gå nu væk. Nå, men så sidder vi her og har det rigtig hyggeligt. Nej. Og I må ikke være med. Nej. Og hvis I rigtig godt kunne tænke jer at være med, så skal I bare gå ind på Christians kanal og skrive i kommentarfeltet. Jeg optager ikke din gade. Det er bare. Og det er ikke min kanal, det er min klans kanal, som jeg hoster for det meste. Nu ryger min pickaxe lige om lidt. Haha! Så siger den, skal stoppe. For rygning kan dræbe. Giv mig lige giv mig lige 2 stykker pind. Det var 1.
Jeg er ikke mere. Jeg skal bruge RIP! Men jeg kan lave noget mere. Ved du hvad? Nu hakker jeg det her træ i smadder. Ej! Hvad er der nu? For helvede! Faldt du ned? Det skal du glæde dig til at se i videoen, det der. Fuck, det var sjovt. Jeg ser bare sådan dit lille hoved, bare sådan like, ej, hold. Så står jeg bare og kigger op. Hold. Men mig og Frederik, vi er jo Minecraft professionelle. Ja, vi bygger altid pis godt. Jeg gør i hvert fald. Fuck dig. Der røg en sapling! Hold kæft. Det er kedeligt, det her. Sådan er Minecraft jo, Frederik. Det er sådan her, det er i starten. Pisse kedeligt. Ej. Nå. Fucking træ, og så siger vi brr, brr. Og så stiks ud af hele lortet. Og så... Ja. Halvdelen, sådan der. Og så brr, brr. Vi kan lave 11 pickaxes. Sådan der. Så må de lave 11 pickaxes. Nej. Wow. Vil du have en pickaxe? Nej, jeg har 3. Du skal jo selv ned i minen og mine, ikke? Jo. Og du kommer til at bruge dem. Sis. Hold nu kæft, mand. Hvad så? Ikke noget. Jeg har måske lidt for mange pickaxes lige pludselig. Nej. Nej, det er helt tilpas. Ja. La-di-da-di-da. Du. Ja, så har vi fattet det. Yeah. Jeg har forresten, Christian, på et tidspunkt, når vi får sådan nogle maskiner og sådan noget, ikke? Ja. Så har jeg et sorteringsfilter, som jeg selv har opfundet. Eller Som nej, jeg har nok ikke selv opfundet det. Men jeg sad og legede med redstone en dag, og så fandt jeg ud af, at det virkede sgu da. Ja. Det tror jeg, det er der mange, der har sagt sådan, jamen jeg har lige fundet mit eget opvækssystem der. Og så er det bare lavet 100 videoer af det eller sådan noget. Det er der sikkert. Ja. Men de påstår stadig, at det var dem, der fandt det først. Så påstår jeg, at de skal gå i seng. Lille barn går nu i sengen. Og så går de i seng. Og græder. Kender du ikke godt det der med, at du har så mange pickaxes, at du bruger din pickaxe som en fucking skovl, altså? Hvorfor er der en gris hernede? Jeg kan høre den over til venstre. Nå, der er også gris her. Fuck nu af! Så vi får noget grisekød. Hvorfor kan jeg se dig igennem væggen her? Fordi du er fucked. Så, jeg har skaffet noget grisekød. Kan vide, hvilket lag jeg egentlig er på? Ikke et særligt højt et. Nej, ikke et særligt lavt et. F3.
Ja. Hvordan fanden var det nu, jeg tjekkede det? Hvordan fanden er det nu, man kigger... Debug, pie... Nej. Minecraft er blevet helt lavet om siden update, så det er svært at finde den igen. Jeg kan ikke finde ordentligt det. Nej. Er vi enige om, at Z-aksen er nedad? Hvor nu? Y-aksen, det er den, du skal kigge på. Y-aksen. Ja, den i midten. Ja. Så er jeg på plus 68. Du Så er 10 under mig. jeg skal ned på lag 12 for at kunne finde diamanter. Ja. Så jeg miner bare. Det er fint. Husk at tage kul. Masser af det. Ja, hvis jeg finder det, så skal jeg nok tage det. Så vil jeg lave nogle kister. Lav en helvedes masse kister. Nej, det var 2. Nej, mange flere. Nej. 25. Så mange skal vi ikke engang bruge. Jo. Nej. Jo. Du kan få en til din seng, det er derfor jeg laver dem. Okay. Der er bare, på sengen, så er der en helt hvid halvdel, og så den anden, den er bare grå. Fuck, det er ugly. Fuck, hvor grimt. Og det er bare omvendt på min. New recipe. Recipe book. Det er nyt, det her. Jeg forstår det. Og som I kan høre, så har vi ikke spillet Minecraft særlig meget. Ikke efter de nyeste par updates, der har jeg ikke spillet. Mangler du ikke nogen fakler? Nej. jeg har mit brightness sat helt op, plus mit gamma sat helt op, så jeg kan sagtens se. Nej. Jeg har sat mit helt ned, det er sjovt at spille. Sådan. Jeg har ikke set en skid jo. Nå, det var den første pickaxe. Det er derfor, man bruger fakler. Jeg bruger bare indrette huset her. Ja, gør du det. Så det ikke ligner shite. Nå. Ifølge dig og Michelle, så gør jeg jo bare mit normale arbejde. Hvad? Ja. Hver gang vi spiller, så er det jo altid mig, der sådan indretter, hvordan fanden huset skal se ud. Det er længe siden vi har spillet, hva'? Ja. Ja, det er det. Hvorfor skal... Har du set meget Phineas og Ferb eller sådan et eller andet? Ja. Ja, det har jeg. Jeg ved ikke, hvor lang den her video den skal være egentlig. 20 minutter. Lige 2 sekunder. Jeg skal lige ned lige have mit optagerprogram over til højre. Så jeg kan se, hvor lang tid jeg har optaget. Wow, epic fail. Hvor lang tid var det, du sagde, vi skulle optage? 20 minutter. Ja, det har vi så overskrevet nu. Så vi kommer igen i næste episode. Vi ses derude, motherfuckers.